snakke om grupperede observationer i statistik. Der er blevet lavet en undersøgelse om, hvor lang tid 120 elever har brugt på at komme i skole, og vi bruger denne data til at lave både sumkurve og boxplot. Vi starter med at lave en matrixtabel og indtaster derefter denne data i matrixtabellen. Vi kalder denne tabel for H1. For at lave en sumkurve skal vi bruge funktionen, som hedder plot sumkurve. Sumkurven viser vores kvartiler. Første kvartil er 7, andet kvartil eller medianen er 10,8 og tredje kvartil er 19,2. Derefter skal vi lave et boxplot for at få overblik over spredningen af kvartilerne samt største og mindste værdi. Boxplottet viser vores mindste og største værdi og de 3 kvartiler. Vi vil nu lave et histogram over tidsforbruget for at få et overblik over fordelingen i procent, som også er frekvensen. Vi bruger nu funktionen plot histogram. Histogrammet giver os både middelværdien, som er 13,9, og også tallet for spredningen. Det er det, der også kaldes for standardafvisningen. Spredningen er 9,2.